Det er blevet torsdag, og derfor er det altså tid til Tram for torsdag. Jeg har fundet et par bangerrygter, så læn jer tilbage, nyd til melodien, og så gør jeg klar til at høre om dem. Nu er det transfer torsdag igen. Transfer torsdag, min ven. Nu er det transfer torsdag igen. Transfer torsdag, min ven. Jeg tænker egentlig bare, at vi skal op direkte i gang med det første rygte. Og det er noget, der kommer på baggrund af PSG-Basaksehir-kampen, som blev spillet i går. I skal nok komme til at høre mere omkring den, er ret sikker på, på søndag, i Sensationssøndag. Så husk at like og subscribe, venner, tryk på klokken, så I får en notifikation, når Johan han lægger Sensationssøndag ud på søndag kl. 12, hvis I var i tvivl. Det har vi efterhånden gjort et stykke tid. Men i hvert fald, vi skal i gang med det første. Og det kommer altså i PSG og i PSG-lejren, fordi i... Ifølge præsidenten i PSG, så er PSG gået i gang med at forhandle med både Neymar og Mbappé omkring en kontraktforlængelse. Det virker på ham som om, at de kan nå til enighed. Det er selvfølgelig, det skal han sige. Altså han kan jo ikke gå ud og sige, ja, det kan vi svært ikke. Vi kan ikke nå til enighed. Men det virker som om, at de er ret optimistiske. Og det virker også på blandt andet Neymar, at de er ret optimistiske. Han har også været ude og sige, efter den her Basaksehir-kamp, at... han har ikke tænkt på at skulle skifte. Han er glad i PSG. Og om det er på grund af nogle rygter, vi snakkede en lille smule om i sidste uge. Det er omkring Messi. Omkring hans fremtid. Om den måske ligger i Paris og i PSG. Det kunne meget, meget vel være, tænker jeg. Måske ikke lige, at Messi skifter til. Men at Neymar gerne vil blive der. I forsøger om at få enten Messi eller Ronaldo. Fordi der har altså også snakket om, at Ronaldo han skal forlade Juventus. Og det er ikke noget, jeg har læst nogen steder. Det er noget, Johan og jeg snakker lidt om. Sådan helt off the record. Hvor er et angreb, hvis man skipper Mbappé væk. Jeg ved godt, der er snak om, at han også skulle sådan forlænge kontrakten. Men man skipper Mbappé væk. Har et offensiv, der hedder Neymar, Messi, Ronaldo. Arm og arm, siger jeg bare. Hold da fast en offensiv. Jeg er glad for, at jeg ikke holder med nogen hold i Frankrig. Fordi det bliver brandvarmt. Det bliver brandvarmt. Og... lige meget om de så bare henter Messi og beholder Mbappé, så til jeg stadig arm i arm. Godt, det ikke er mig. Der må jo lige skrive ned i kommentarfeltet, hvad for en offensiv I helst vil have i jeres respektive klub, og hvad for en I tænker er der bedst, om det er M&M, Messi, Neymar, Mbappé, eller om det er, jeg ved ikke engang, hvad forkortelsen er for det, Ronaldo og Messi og Neymar. I hvert fald så... Det er noget en offensiv, og det er noget nogle snakke, der kører ud i krogene. Og spændende at se, om Neymar og Mbappé, de altså forlænger. Så tænker jeg bare, at vi hopper direkte videre, og det er altså til italiensk fodbold, fordi både Juventus og AC Milan, de skulle ifølge Calcio Mercato være på udkig efter en ny centralbak. Og der kigger man altså mod London, og specielt den blå del af London, fordi man kigger altså mod tyske Rüdiger. Han er jo sgu efter sigende ikke helt tilfreds med hans ophold i Chelsea lige nu, og derfor der bliver han altså rygtet væk. Jeg synes, det er spændende, fordi jeg kan egentlig ret godt lide Rüdiger. Jeg synes, han er ret god. Jeg ved ikke, om han er god nok til at spille i Juventus. Jeg synes, han er god nok til at spille i AC Milan og blive marker med Simon Kjær. Men jeg ved ikke, om jeg synes, han er god nok til at spille i Juventus og så højst sandsynligt skal blive partner med De Ligt. Der synes jeg alligevel, der er lidt for stor forskel mellem de to. Men udover de to klubber, altså Juventus og AC Milan, så er han også tidligere for en måneds tid siden, tror jeg, der begyndte at snakke og køre omkring Rüdiger og FC Barcelona. Og jeg grinede lidt af det dengang. Jeg kunne ikke helt forstå det. Og så alligevel, man skal have ud af en ny centralbak, og man vil gerne hente nogle billige alternativer. Og det skulle efter sigende kun være, hvis ikke at sige, at han fortryder sin... Altså de udtalelser, han har lavet omkring City, og han gerne vil til Barcelona. Og han altså har lyst til at blive i City, og så kommer man ud og henter en Rüdiger til Barcelona. Jeg synes ikke, han er helt god nok til Barcelona, men sådan er det jo. Det er jo ikke mig, der sidder med det valg. Jeg kunne også forestille mig, at der ikke var så mange Barcelona-fans, der ville være glade, hvis man så Rüdiger i en Barcelona-trøje. Det kunne kun være på grund af testikken, at man får det tyske link. Nu sidder jeg og tænker FIFA, men
Ja, det, jeg kunne godt forestille mig, det var derfor. Så tager vi turen lidt længere nordpå, og vi skal hele vejen op til Tyskland, fordi der er man altså på udkig efter en Jadon Sancho-erstatning. Ja, en erstatning. Det melder Sportsbild i hvert fald, altså den største avis nede i Tyskland, at Dortmund allerede på udkig efter en erstatning til Jadon Sancho. Om det betyder, at der allerede er nogen, der har lagt bud omkring Jadon Sancho her i januarvinduet, eller man bare er klar til, at han eventuelt skal smutte til sommer. Det skal jeg ikke kunne sige, men i hvert fald så kigger Dortmund imod Holland, og de kigger mod PSV og Donnarumma Malen. En spiller, som jeg synes, måske ikke er undervurderet, men der er ikke så mange, der snakker om ham i forhold til, hvor god jeg reelt set synes, han er. Han gør det rigtig, rigtig fint nede i PSV. Han er en rigtig dygtig fodboldspiller. Der er måske mange af jer, der kender ham på grund af FIFA og fut og sådan nogle ting. Men det kunne jeg altså godt gå hen og se blive rigtig godt. Jeg kunne faktisk godt forestille mig, at han var en Dortmund-spiller, hvis Sancho smutter. Det kræver det selvfølgelig lige først, og det virker som om, at Dortmund er klar til at sige, at hvis der kommer et bud på 100 millioner euro. Ikke at jeg siger, at det gør det i januar, for det virker som om, at de fleste klubber er sådan lidt økonomisk presset, hvis man skal sige det sådan, over at der ikke har været fans på stadion i lang tid. Men i hvert fald spændende at se, hvad Dortmund gør, og hvad Sancho gør, hvor han rører hen. Husk selvfølgelig, venner, vi har en masse merchandise til salg. Der er en link nede i bio. I kan gå ind og tjekke det ud. Det vil være vi bliver så glade, hver gang der er nogen, der køber det. Når jeg sidder og streamer, så kommer der pop-up nogle gange, når der er nogen, der køber. Det betyder sgu meget. Jeg glæder mig stadig til den dag, jeg ser en, jeg ikke kender, gå rundt i noget af vores tøj. Det bliver sindssygt. Det glæder mig. Jeg har ikke set nogen sådan... Jeg har ikke set nogen random på gaden. Det er selvfølgelig ikke, man ser ikke så mange random på gaden i den her tid. Men jeg glæder mig stadig til det sker første gang. Så husk at gå ind og tjekke vores merchandise ud. Men jeg tænker bare, om vi skal hoppe direkte ind til det sidste rygte her. Og det er noget af et kæmpe rygte. Fordi i den forgangne uge, der har superagenten Mino Raiola altså været ude og komme med noget af en udtalelse. Han siger, at Paul Pogba er utilfreds i Manchester United, og han er fortid i klubben. Han skal væk, og han skal allerede væk her i det kommende transfervindue. Og det har fået mange United-fans til tastaturet, blandt andet mig selv. Jeg forstår ikke, hvor det kommer fra, og jeg tror bare, det er en god omgang. Det er bare en god omgang, eller det er jo ikke engang en god omgang, det er bare en dårlig omgang bullshit. Det kommer lige op til, at Manchester United skulle spille den her vigtige kamp imod Leipzig, om at gå videre i Champions League-gruppespillet. Det gjorde vi ikke, kan jeg godt afsløre, hvis ikke I har set det. Og så kommer det altså lige op til, at Manchester Derby United skal spille mod City i weekenden. En super vigtig og en spændende kamp for United. Så jeg tror bare, at Raiola han prøver at lave noget ravage. Og det virker. Altså det virker 100%. Ole Gunnar Solskjaer har været ude og kommentere lidt på det her. Ikke sådan super meget. Men han siger til Raiola, at man skal huske på, at fodbold er en holdsport, og Pogba ikke kan gøre det hele alene. Jeg ved ikke, hvor meget, altså jeg kan ikke helt finde ud af, hvad man skal tyde i den her kommentar, Solskjaer kommer med. I hvert fald, hvad jeg tænker, og det er mine tanker, det her. Pogba har 100% vidst, hvad der skete. Mino Raiola vil komme med den her udtalelse. Så han, altså, der er på ingen måde, at det er i orden. Pogba, i min optik, han skal væk. Han har ikke nogen grund til at være i klubben, medmindre han går ud og fyrer sin agent. Og det tror jeg simpelthen ikke på, at han gør. Fordi det vil være det eneste, der beviste, at han ikke vidste, eller var klar over, at Mino Raiola ville komme med den her udtalelse. Og det har han ikke gjort endnu, og det virker ikke som, at man kommer til det. Derfor, for mig, så skal Pogba bare væk. Jeg har godt nok forsvaret ham mange gange og sagt, at han er en god fodboldspiller. Og det er han også. Han er rigtig god for Frankrig. Han har lavet mål to seneste kampe, så vidt jeg husker, for United. Men man kan ikke have sådan en mand i truppen, der bliver ved med at lave revage. Specielt ikke, når han er så dyr. Farvel og tak for at skibbe ham afsted. Fortjene nogle penge. Få måske nogle bedre og dyre spillere ind i truppen, som kan, ligesom kan udfylde nogle af det kæmpe hul, der er nede i forsvaret. For det er der. Der er kæmpe hul nede i forsvaret. En af de klubber, som har været mest ops på Pogba, det er altså hans tidligere klub, Juventus. Deres præsident har været ude og sige her i den forgangne uge, at vi elsker altså Pogba. Han er en rigtig, rigtig dygtig spiller. Men lige nu er han i Manchester United. Og lige det, jeg sådan ligger sådan understreget i det her, det er, but right now he is at Manchester United. Det kan så hurtigt ændre sig, det her, venner. Og jeg tror, altså, kunne forestille mig, det også godt allerede kunne ændre sig i det kommende vindue. Fordi en spiller fra Juventus, som er blevet rygtet væk, og ligesom ikke har været i skyggen, eller væk fra førsteholdet, det er altså Dybala. Dybala har været ude med en del skader, har svært ved sådan, at komme ind på førsteholdet igen. Og det skulle altså have fået ham... Ja, sorry, der kom lige en politibil, tror jeg, kørende forbi, ude på den vej, jeg bor, og larmede lidt. Men
det har altså fået Dybala til at søge lidt væk og være lidt utilfreds med, hvad der sker nede i Juventus. Og det seneste, der er blevet meldt, det der er blevet meldt af flere medier, blandt andet. Vi har også skrevet om det på Instagram, ikke fordi vi meldte det, men vi har skrevet om det på Instagram, så husk at gå ind og tjekke Instagram ud, hvis I ikke allerede har gjort det. Og der melder det altså, at han gerne vil til Premier League, og der er flere medier, der skriver blandt andet, at Manchester United er med i race om det her. Og Totosport, en rimelig stor italiensk vis, melder faktisk også, at Dybala og Pogba kunne være i gang med en byttehandel. Ikke de to selvfølgelig, men Juventus og United omkring Dybala og Pogba. Og jeg vil tage det alle dage. Jeg er træt af Pogba. Jeg er færdig med Pogba. Jeg gider ham ikke mere. Jeg er blevet træt, da han blev skiftet ind imod Leipzig. Jeg vil faktisk hellere se Lindgaard på banen, end jeg vil se Pogba. Så jeg vil tage Dybala alle dage, selvom det ikke det er ikke det største hul, United har. Hvis man har set United fodbold de seneste mange måneder efterhånden, så ved man godt, det er forsvaret, der sejler. Så jeg vil hellere have, at man henter ind til forsvaret, men jeg tager Dybala alle dage. Og det... Det virker som om, at det vil ske. Der er ikke noget officielt for nogen endnu, men der er mange, der snakker om det. Så en sidste ting, jeg lige vil lave nu her. Det er noget, vi aldrig rigtig har gjort fra. Men I skal prøve at gætte, hvem der er bag på den her trøje. Det er en mand, der er det, tror jeg. Det kan jeg afsløre. Han kom til klubben i 16, smuttede igen i 18. Så er der altså ikke flere ledetråde. Skriv ned i kommentarfeltet, hvem I tror, det er. Og så jeg tænker jeg, at vi kan gøre det, hver gang jeg optager. Så har han en masse trøjer ind i trøjen. Det kan også være, der er nogle af dem, der hænger bag mig, der kan komme på lidt senere, så måske I holde øje med. Og så er der altså gerne at sige tusind tak, fordi I sidder med, venner. Vi ses på søndag til Sensationssøndag. Like, subscribe, tryk på klokken, bliv medlem, alt det der. Tjek Instagram ud. Og så er der gerne at sige, at vi ses. Kan I hygge?